Troede man virkelig, at jorden var flad? Vi har alle hørt historier om, hvordan man i gamle dage ikke vidste, at jorden var rund. Cirka 300 eller 400 år før Kristus var egypterne klar over, at jorden var rund. De regnede lige præcis, hvad jordens omkreds er. De lagde mærke til, at solen faldt fra himlen. Og derfor mente de, at jorden er rund. Måneformørkelse afslørede også for egypterne, at jorden er rund, da de kunne se jordens runde skygge på månen. De færreste troede, at jorden var flad. Egypterne var ikke de eneste, der fandt ud af, at jorden er rund. Grækerne var nemlig også med på den. Det her billede bliver ofte brugt til at illustrere flad jord-teorier. Billedet forestiller en rejsende, der når enden af jorden er ved at falde ud over kanten. Men i 1968 blev det permanent bevist, at jorden er rund, hvor jorden i sin helhed blev fotograferet af Apollo 8. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du kunne lide den her video, så husk at lægge en kommentar, og ikke mindst subscribe.